I dag der skal vi spille FIFA. Og det er bare FIFA. Skal vi spille? Og vi skal helt klart være Brøndby. Og I skal ikke være til Køge. Det er noget lort. Vi skal være den der. Vi starter kampen. Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week and we're just moments away from kick-off time. Stay tuned for the live action. Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. I'm delighted to say we have live Superliga action to bring you coming up. Jeg er ikke lige helt så god, men jeg tror, det er sådan semi-god til det her FIFA. Og jeg er nypillet til, har jeg også sagt i nogle af mine andre videoer. Men jeg tænker, at vi skal komme i gang. Så det er jo de starter med bolden, men så er det en god chance, tænker jeg. Så er vi med det første mål. Nej, det er sgu ikke. Og jeg løber ind. Nej. Og en tone. Og det kan godt være, der kommer nogen, der går ind over skærmen på et eller andet tidspunkt. Det er bare min far. Og så skøj. Ikke rigtigt. Og det kan godt være, at der er stille i nogle tidspunkter. Suzuki. Kom nu. Nej, vi prøver igen. Spiller den ind over. Ja tak, mand. Sådan. Lige med verdens bedste hold. Jeg synes, jeg er Brøndby-fan. Ej, jeg siger, jeg skal godt med en Brøndby-trøje lige nu. Hvis man kan se det. Anden der. Og så spiller vi der. Spiller vi der. Og så løber vi der. Og så scorer vi helt sikkert. Ikke. Nej, okay. Det gik ikke lige så godt der. Vi prøver igen. Okay, her skyder den så meget langt væk. Må jeg da sige. Vil I have smoothie, hvis I laver? Ja, tak. Ja, det var lige min far, der lige sagde noget der. Hvor går vi her? Nej. Ja, tak, mand. Jeg vil lige lorteaflevering der. Det var til på løder. Bare ikke med den bold. Jeg skulle ikke gå op af. Mere ligmester. Nej, det er så. Nå, du skal så må du lige ligge. Jeg kan godt være, at nogle gange lige skal lige ligge. Nogle gange, hvis det bliver fri, til det. Så er der i hvert fald fryser til dem. Det var ikke så godt. Nej. Så der. Ja. Nej. Jeg kan godt være ham, der også kunne det ikke. Nej, det er for sent. Nu er det jo vældig, så det gider jeg ikke. Ja, jeg prøver aldrig noget på straffe. Bare lige, det er FIFA 25 det her. Det jeg ved ikke, nej, det er ikke det nyeste lige nu. Jeg tror, der er kommet FIFA 26. Nej, eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Hvad? Har du fået gul? Nå, det var fordi fælde.
Så kunne jeg da også lige stå der i vejen. To win it back. Nu den der, og så spiller jeg en over der, og så får han den der, og så spiller jeg der. Så får jeg den der. Nej, det gør han så ikke. Joe Manuel and ball. Ja, Hang on to the ball. Took a really smart piece of defending to stop them. godt. Så løber vi op. Det er lige før jeg tror, jeg har den nu. Nej! Yes, men nu er der i hvert fald indspark, eller hvad det hedder. Jeg er ikke helt løst det. Okay, det var et dårligt skud, må man da i hvert fald sige. Jeg tror heller ikke, det er så god lyd, for jeg har ikke min mikrofon med her hjem til min far. Det er fordi, at min mor og far, de er skilt, så der er lige nogle ting, som jeg ikke har her, og nogle ting, som jeg ikke har der. Så det er sådan lidt. Jeg har ikke taget dem med. Jeg glemte det. Okay, der var kun muligt, hvis jeg havde skruet derfra. Man kan ikke sige, at jeg er professionel. Jeg filmer også kun på en telefon. Jeg har lige fået GoPro af min far, men der kan jeg ikke. Der er sådan en overføringsstudio, men det er også kun en GoPro 3. Ush. Det er sjovt, at den zoomede ind der. Min far, der larmer i baggrunden. Han laver smoothie. Godt med, at der ikke er også blevet kampen færdig, men det håber vi. Ej, hvorfor skal de også lige tiden til dem? Den bliver de grønne med billeder. Så der er halvleg. Er der ikke halvleg? Eller gammel skud? Nej, det må være halvleg. Halvleg her. Halvleg. Ja, det er halvleg. Og igen. Ej, jeg kan godt, de her spillere, de kan godt lige komme med op og lige, sådan så jeg har nogle spil til. Ui, det var til brud. Well, you're right. He certainly strikes it well, but he's got his angles all wrong there. Putting all their energies into winning back possession. Oh, good run this. Now what can he do with it? He fancies it. Simple save. Godt, sådan. Godt nu. Hey, nu spiller jeg om det, som der står ude. Der står ude for Brøndby. Jeg kender kun Susu, det er også helt dum. Nej, det er det ikke. Ja, ham jeg bedst kan lide alle fodboldspillere. Så skal jeg måske tage den lige. Og nu er han væk. Ja. Jeg tror vi har den. Jeg tror vi har den. Jeg ved godt, nu har jeg nok på. Men det ved vi så ikke.
so far. Well, what an outstanding first half he had. Took his goal well, his movement was exceptional, and his link-up play was really Hvis I er FIFA, så må I godt skrive i kommentarfeltet, hvad det højeste resultat var, hvem I spillede mod med det højeste resultat, hvor det var, de andre de havde 0. Om det var 9-0, eller 10-0, eller 4-0,